Ja, der er kun 3, og de 2 går videre til B-finalen. Skal han nok holde sig til, han skal? Ja, han sagde nemme at holde røven frem. Nej. Og så må kørende til B-finalen i Super 1600 gerne komme frem. Men det var kørende til Godt det her, Frans. Du kom af. Tager han ham kraftigt. Nej. Sæt på. Shit, mand. Åh, det er godt. Nej, han blev lige afvist der, han gjorde. Der blev kamp til det sidste der gør? Han presser. Ja. Så håber på, at han kan lave en fejl. Nej, for nu bruger han alternativen, han der. Det er jo dumt. Han er nødt til at tage alternativen. Nej. Nu. 8. Skal det køre 8 omgange? Det er jo mange. Kan du håbe på en af dem? Han kom foran ham der. Det er ikke lige nu, skat. Hold nu, det gælder. Han den røde, han har ikke taget sin, nu har han. Nej. Ja. Han kan godt slå. Langt fra ham der, så han ikke kan nå hen ham der, når han tager den alternativ. Den har frem til. Ja, men det har den bagerst jo ikke jo. Nej. Men det er jo så set ham, han skal holde afstand fra, for at blive nummer 2 i hvert fald. Hvis du ikke kommer forbi ham der, så er det... Så er det ikke forbi, du kommer forbi. Nej, jo. Jeg kan ikke holde nummer 2. Nej, det er ikke. Hold ham væk. Det kan ikke være. Han kan også godt risikere at gå i sand. Men det er ikke ufejlbart. Skal han gøre det nu? Det der, det koster ham 10. Det der, det koster ham. Sandkassen begge to. Frans, han kom ud!
Spørgsmålet er, om der er nogen af dem, du fisker. Det er lov. Så er han galt, han er.